Hej, altså velkommen til denne video. I dag har jeg noget Lego, jeg købte, og man kan få det i Danmark nu. Det udkom i England, og det hele er ikke kommet i Danmark endnu. Men nu er noget af det her Lego kommet til Danmark. Du kan købe det på Fisketorvs GameStop. Og det er simpelthen McFarlane Toys Five Nights at Freddy's. Det her sæt er et rigtig godt sæt, og jeg har bygget det. Jeg gad ikke at bygge det i videoen. Så lad os nu bare kaste den her kasse væk og komme med sættet. Så jeg vil starte med ikke at vise karaktererne ting, men starte med at vise selve sættet. Så det første, som jeg vil vise i sættet her, er en væg og gulv. Sådan, så kan I se det seng og det der, det er sådan lappen og det der hvor Freddy skulle stå. Ja. Nå, men lad os nu op på der sengen. Fordi sengen er kedelig. Den skal være cool. Så nu er sengen på. Nu ser det meget sejt, ikke også? Og så prøver vi lampen på. Lige ser det endnu coolere ud. Shit, det mangler noget. Altså prøv at se, hvor kedelig lampen ser nu. Og sådan at vi prøver det grå på. Nu prøver vi det på, som gør, at det her ikke er Lego. Boom. Kan I se, den ikke var flot. Nej. Væk røg. Væk røg. Prøv at larme. Nej. Det her Lego sidder ikke så godt fast. Bare så jeg ved det, men ellers sætter meget for. Så starter vi med Freddy i plush. Nutte fyr. Ret lille. Foran til Freddles, jeg kan godt vise forskellen om lidt. Men så kan han stå lige der. Så har vi 3 forskellige Freddles. Så kan jeg lige hurtigt gøre det der sådan her. Jeg kan se, den er meget stor Freddle. Men vi har 3 forskellige Freddles. Og de kan så sidde i sengen her. Der er faktisk der er noget her, så Freddles kan sidde der, men altså de sidder ikke så godt, men nogle specielle steder kan de rigtig godt sidde fast. Okay, jeg satte lige så de rigtig godt kan sidde fast, og så kan vi sætte den der. Lad os nu rykke den til siden og se på Freddy. Så vi starter ned med benene, hvor man faktisk bare kan tage af. Man kan seriøst bare tage af. Men man har hans fod her. Easy. Så det er hans ben, så går vi videre til maven. Jeg tager lige hurtigt med hans hoved nu. Så det er hans mave. Og så det er hans ekstra mave. Så han er tyk. Og så har vi hånden. Creepy. Faktisk ret creepy, det må jeg sige. Og så går vi videre til hovedet. Og klart. Jeg kommer lige til at starte noget af Freddy. Altså hans ben rører nemt sindssygt. De rører sindssygt nemt af. Så vi skal passe lidt på med det. Så har vi Freddys hoved. Og det er godt, at det ikke ligner hans hoved. Fordi hans rigtige hoved er her. Og hans underkæb. Det er fordi inde i hovedet ligger det her. Så tager man lige det der metalhoved af. Og så prøver man kæben. Så tager man kæben oven på Freddys maveholdting. Og så prøver man metalhovedet på igen. Det var godt det. Så jeg tager lige hurtigt den her på, fordi det kan godt være lidt svært. Men det er ikke Lego, der har lavet det, husker det. Det er McFarlane Toys. Så har han tænder hele vejen rundt om og ekstra tænder ind i munden. Så tager vi det hurtigt og kigger på hovedet. Hans nuttede lille hat. Der er lidt ødelagt i det. Kun en smule. I kan ikke engang se det kameraet. Men så har han tænder hele vejen rundt. Creepy laserøjne.
smadret. Det. Og faktisk fordi der er det der endoskeleton ting inde i hans hoved, så jeg er det. Nej, vi tager lige forfra. Jeg er dit mareridt. Han kan faktisk åbne sin mund rigtig højt. Det er højst, han kan åbne sin mund. De har mig godt. Nå, men så propper vi ham på. Og så sætter sådan noget. Og igen, foden sidder rigtig godt fast på gulvet, så når I skal tage ham af, så skal I ikke bare tage fat i en fod og hive, fordi så mangler der en fod. Så hvis I nok skal gøre det, så skal I tage fat i foden og hive den af, eller hive kroppen af, og så bagefter tage foden. Det er sådan, hvordan I vil gøre. Men jeg plejer i hvert fald at have mit sæt. Tak fordi I så meget, som håber I kan lide denne video. Hvis I kunne lide den, giv et like, subscribe, og vi ses i næste video. Bye bye!